Hej så, velkommen til dagens video, og endnu gang velkommen her tilbage på kanalen. I dag der starter vi her inden for mit værelse. Vi er ved at være ved vejs ende på ferien her. I dag der er det torsdag, vi skal hjem lørdag. Og i går der var vi inde i byen i et storcenter, faktisk samme storcenter, jeg var tilbage i. Samme storcenter, jeg var i for cirka 3 år siden. Så nåede vi til et storcenter, hvor at masser af butikker, det er helt koloenormt stort, det center her. Får man lige en lille juice. Hvis I så sidste video, ligger den lige heroppe i hjørnet. Det her med, at jeg var her i Barcelona for cirka 3 år siden. Det var her, det hele startede. Så hvis ikke du har set den video endnu, klik lige derop. Så giver det meget bedre mening. Men vi var derinde i det store center. Diagonal Mar hedder store center. Og jeg købte lidt forskellige ting. Og jeg tror aldrig, jeg har været i et store center og købt så lidt. Ikke fordi jeg er sådan en kæmpe shop-amok, men der var en Primark. Så jeg der nogensinde har været i Primark, så ved I godt. Puha, der kan man bruge penge. Man bruger ikke mange penge, men man køber bare meget, fordi tingene koster ingenting. Og så tænker du, Niklas, har du kun købt 2 ting? Nej, ja, det var sådan lidt en lille snyder her, fordi at der var en ny toilettask, den anden jeg har, den står der, der er lynlåsen gået fuldstændig i smadret, så jeg skulle have mig en anden en, den er meget fed den her, men i toilettasken, halløjsovs, ligger der en t-shirt, helt plain, sådan lidt lakse, orangeagtig, med en lille vips, en lille bi, en lille et eller andet på. Dernæst købte jeg 5 par training socks, ankelstrømper, og wouldn't you know it, 5 par i hvid. Spændende køb, Niklas. Ja, jeg ved det godt. Og det var sådan set det, for der er ikke mere i den her lille base her. Men det, jeg faktisk synes er mit fedeste køb, som jeg også, hvor man lige skal have den lidt større tegndreng frem, det er i Lacoste. Og normalt køber jeg ikke i Lacoste, men de havde faktisk lidt nedsatte forskellige items. Og en af dem var den her t-shirt her. Med en marineblå t-shirt. Bum. Lige sådan en lille detalje herop i kraven, og ellers det velkendte krokodille logo broderet på brystet. Den synes jeg var rigtig, rigtig fed. Nu skal vi på stranden. Det var nok snakkeri, men jeg vil bare lige dele med jer, hvad pokker vi lavede i går. Jeg har filmet slet ikke i går, men nu ved I da, hvad vi lavede. Lad os komme på stranden. Optager. Jeg optager ligesom. Sluk. Jeg bruger til mig. Muleviten. Hele muleviten. Så er vi kommet ned til stranden her ved Cabrils. Det er helt ud til et eller andet have. Så er vi kommet ned til stranden her ved Cabrils. Jeg har sådan set bare kørt helt ned for enden af... Hvorfor fortæller jeg det? Stranden ligger cirka 10 minutter i bil fra vores hus. Så det har været ret lækkert, at det ikke ligger længere væk. Og så er der også temmelig gode muligheder for at spise lidt frokost hernede. Så det tror jeg, vi skal lidt senere. Men nu der skal vi bare hygge. Vi har fået købt en parasol, fordi at der er... absolut ingen vind, og det har virkelig, virkelig været fantastisk vejr de dage, vi har været her. Men det gør så også bare, når man kommer ned til stranden, så er det dele med varmt. 30-31 grader eller sådan noget, tror jeg, den hedder i dag, og ingen vind, der rører sig. Så skal man have en eller anden form for læ. Hej farmanden. Og hygge hedder det. Men nu skal der bades. Au, jeg falder på mit knæ. Hvad skete der? Det er godt nok lækkert vandet. Åh, der er ikke klar. No open eyes for me, please. No. Det er alt for salt til at åbne øjnene i det her vand her. Der er nok også bare nogen, der vil kalde mig en tøsdreng, men det har jeg altså. Seriøs, jeg bliver ramme de der fucking fisk. Hvor er de der fisk, siger du? Det filmer. Jeg filmer. Altså, er det vandtæt, eller hvad? Hvem filmer? Jeg skal filme. Jeg er op. Hvad er jeg ligesom? Hej. Hablo Daneth. Vi ses. Ses, Petra. Så er vi færdige hernede på stranden, og nu går turen hjem. Vi skal lige over og handle en lille smule til noget frokost, så vi ses derhjemme. Hej. Hot dogs til 1 euro. Men chokoladeberliner. Hvad er så for det? Sådan skal jeg have.
Som jeg viste jer i den forrige blog, så har jeg øvet mig lidt på nogle forskellige tricks hernede. Jeg øvede mig lidt på jorden rundt hernede, og jeg lavede den sidste gang, hvor jeg bare holder den på foden, og så bare kører rundt. Nu, jeg har faktisk lavet den, men nu skal jeg lige vise jer, at jeg også har lært at lave den jonglerende. Og det kan godt være, at du sidder derude og tænker, Niklas, det er jo røvnemt. Ja, men ikke for mig. Og det er der sikkert mange andre, der tænker det samme, det er heller ikke er røvnemt. First try, lad os prøve, som vi kan. Jeg har lige lavet den. Ej, tæt på. Det var helt håbløst, det der. Det var lige for det galt for strækning, tror jeg, i højere grad. Igen her. Ups. Go. Kom nu. Okay, det kommer til at gå galt. Nå, vi kører lige videre med jorden rundt. Nå, efter den omgang, så prøver vi sgu lige at se, om ikke den er blevet en lille smule mere glat, men skal vi stadig lige vise det. Ej, det var lige før, det var en anden. Der er startet. Hvad? Skal vi så sådan lave i hovedet? Så er vi kommet hjem, og det betyder, sådan en her skal knækkes, og der skal trænes. Og som du kan se i titlen, så skal vi have trænet, og jeg vil gerne prøve at forklare lidt med, hvordan vi har trænet her på ferien. Fordi nogle gange kan det være lidt svært, der er nogen, der mener, at hvis ikke man har et fitnesscenter, så kan man ikke træne, og det passer ikke. Det bliver lidt mere cardiofokuseret selvfølgelig, men jeg vil prøve at få noget styrke ind i det, også uden redskaber, fordi så kan man gøre det alle steder i verden. Vi bruger en app til gengæld. Den hedder Circle Timer. Wow. Den virker ikke på min Samsung, så vi gør det her på iPhone, og der har vi indstillet runderne til at være 20 sekunder ad gangen, 7 sekunders pause mellem, og så kører man 3 runder. Og der er 9 runder. Der er 9 runder, ja, lige præcis. Og man kan indstille, hvor mange runder vi har. Vi kører som regel 9 runder. Det er Sara bag kameraet. Det er hende, der har introduceret mig for den her app, og det er mega, mega godt. Især inden vi har gjort det rigtig meget til sidst i sixpack på 6 uger. Opvarmning inden en styrketræning, for eksempel. Så det kan varmt anbefales. Men lad os komme i gang. Første runde er 9 runder her. Altså vi kører 3 gange. Og første, det bliver med fokus på ben og benøvelser. Så vi laver, hvad hedder det? Bruh. Ja, vi laver jumping squats først. Så laver vi herover. Sådan her. Bokser ud i luften. Der kan man selvfølgelig bokse på noget, hvis man har at bokse på. Så man starter på play-knappen her, og så laver det sådan nogle lyde, så man nemt kan høre det, så man kan lægge telefonen lidt fra sig. Hvis ikke der var nogen, der lavede skur inde ved siden af. Let's get started! Jeg er med. Kommer der en lyd der, så går man videre til næste øvelse. Kommer lyd der igen. Og det vigtigste ved de her er bare, at man giver sig fuldt ud hele vejen igennem. Så får man mest muligt ud af det. Især når det niver til sidst. Det er også derfor, jeg forklarer det her nu, fordi at vi stadig er på første runde. Sidste runde, så vil jeg ikke have så meget overskud. Hvor er jeg? Det var første runde. Nej, det var første runde. Og der er 6 runder tilbage. Let's get. Det her kan man lige variere den lidt. Så man kører en anden form for. Er det i gang? Ja. Så man gør sådan helt noget. Så er det sidste. Sidste pause. 20 sekunder, så kommer der en lyd. Så har man gennemført. Første runde er gennemført. Rimelig smadret. Et rigtig godt tip, hvis man er sydpå og laver de her øvelser her. Ja, men som regel, når man er på ferie, men man kan være på ferie mange forskellige steder. Det er lige over, hvornår man laver dem. Vi har ventet nu her, klokken den er lidt i 6. Det er stadig varmt, men det er slet ikke lige så varmt, som hvis vi havde gjort det for 3-4 timer siden. Så gør det om morgenen. God start på dagen.
eller gør det senere om aftenen. Gerne før du har spist aftensmad, for ellers så kommer det højst sandsynligt retur. Vi er en lille smule varme efter første runde. Der har været lidt styrke, der har været lidt cardio. Nu skal vi have fuld smæk på, fuldt op med puls, inden vi kører den sidste runde, hvor det hovedsageligt er fokus på muskler. Så det er ikke lige så sådan for pulsen og lige så meget sådan for, hvad kan man sige, for hjertebanken og sådan nogle ting. Det er mere bare for at få lidt styrke blandet ind i det også, hvor det sådan er mere syre til musklerne. Det vi skal lave, det er tre forskellige øvelser, ligesom før. Den første vi skal lave, mit vedkommende, det er burpees. Så op, ned, her, op og ned. Det er en burpee, hvis ikke man ved, hvad det er. Det næste man skal lave, det er den her, alt efter hvor smidig man er. Så hopper man op sådan her. Op med armene, Nicky. Sådan her. Og den sidste øvelse, det er bare med den her. Og der skal også bare fuld smæk på. Der skal bare fuld smæk på, som kameradamen siger. Hvis ikke man giver alt, hvad man selv kan, så får man slet ikke noget ud af det her. Det er det, der gør det hårdt. Og det er ligesom det, der er fedt ved det her cirkeltræning. Go. Burpees. Man prøver bare at køre dem først op. Ikke noget med noget mellemhop. Bare køre dem op. Jeg er ikke særlig smidig, men det er heller ikke det, der er meningen. Jumping jacks, der kan man også shippe. Det er også en rigtig god en. Man kan eventuelt lave dem halve. Når man ikke er ude og klar, går det endnu hurtigere, syre endnu mere i benene. Kom så. Man begynder at synes, at der går længere og længere tid mellem ting. Det er altså 20 sekunder hver gang. Det føles som længere nu her. Kom så, kom så, kom så. Kan du klappe, skat? Kom så. Smerte. Hvis ikke du er fuldstændig smadret, fuldstændig forpustet, når du er færdig med den her type runder, så har du ikke gjort det hårdt nok. Sidste og tredje runde kommer til at have fokus på styrke. Og der har jeg legnet tre øvelser op. Den ene, det er skulder. Man må også holde lidt igen i kroppen. Det er simpelthen, hvor man tager et eller andet tungt her i en stol eller et eller andet. Og så kører man bare op strakt arm. Herop til kontrolleret, og igen, som I kan se, har ikke meget puls over det, men så får man lidt styrke. Man må improvisere lidt, man kan også tage en spand og fylde med vand eller et eller andet for at køre op til skulderen. Eller biceps eller et eller andet. Der er mange forskellige ting, man kan gøre. Her i midten, der er der en bryst- og triceps station. Der vil jeg variere de tre runder mellem at køre smalle push-ups, som giver til en triceps. Og så vil jeg køre en runde også med bredde. Og så den tredje runde, der vælger jeg enten bred eller smal. Så der kan man få både til bryst og til triceps, og i sidste rykker jeg bare herover for den symboliske faktor. I sidste, der kører jeg mave, og der tror jeg også, at jeg vil fokusere lidt på at veksle mellem mave, hvor jeg sidder op, hvor jeg cruncher den øverste del af mavemusklerne, og eventuelt, hvor man ligger og holder, eventuelt et stræk. Og så slutter jeg af med enten en planke eller side, hvor man sidder sådan her. Der er den fordel, man kan have noget vægt med. Det er de tre øvelser, der kommer sidste runde. Så jeg tænker bare, majster du? Yes. Start tiden. Det runde, så vi kører en planke. Og sidste omgang. Hvile er sådan set bare for hyggens skyld. Og med den workout, så håber jeg, at I synes, det var fedt at kigge med i dag. Der har været lidt forskelligt. Der har været lidt unboxing, lidt haul fra min lille shoppetur i går. Vores lille shoppetur i centret i går. Der har været en tur på stranden, og der har været noget træning.
Jeg håber, I synes, det var fedt lige at få lidt tips og tricks til, hvordan man kunne træne på sin ferie. Om ikke andet få pulsen lidt op, få brændt nogle kalorier, så der er endnu mere plads til at hygge sig på ferien. Giv videoen et like, hvis I synes, det var fedt at se med. Husk at abonnere til kanalen, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så er der bare tilbage at sige, at til vi ses igen næste gang, ha' det rigtig godt. Og nu, pool. Min klunker. Prøv lige igen, fordi jeg fik jo faktisk aldrig kommet med lige i tanke om nu. Det er en del timer senere. Jeg har skiftet badebukser, fordi det er aften nu. Jeg kom bare i tanke om, at jeg jo sådan set med det forsøg tidligere var blevet skubbet i vandet. Kameraet gik ud for strøm. Ja. Så jeg skylder jer jo. Jeg skylder jer lige en lille... Ej, fuck, det var så tæt. Jamen, jeg tror, jeg har den. Tak til.